Tilbage med mega low FPS. Og jeg kan love, at snart er færdig. Det kan jeg jo ikke lige se. Jeg er ikke så god til Bandicam eller sådan nogle optagelsesprogrammer endnu. Go to Penthouse. Bet you be how no money. You go away from me. Go away from me. Jeg mener til at have et eller andet, der hurtigt kan springe mig ud i luften. Ser man? Nej. Ikke. Absolutely. Alien invasion. Alien invasion. Oh. No. Yo, stop out of here. She's up, so she. Oh. Come on. She's up, so. Jeg ved, at der er en bug, hvis du tager en lille. Altså en script. Den kan du tage. Det er sådan, jeg skal have en script. Der er 1 million. Der er faktisk 2 millioner. Weird scenes. How? Rødskrift. Fordi jeg skal lande den her indenfor. Jeg ved, man kan. Er en blok der. Det kan bare være et stort vindue, så jeg kan lande den her. Få den ind. Okay, det kommer ikke til at fungere. Den er for stor. Men jeg kan se, det skal også være rimelig små vinduer. Jeg går ind, hvis jeg sætter opsætningen på pause, så bliver det 69 fps. Og Salam, den ved jeg. Det skal lige vise jer. Salam. Mega fed ting. Hvis du hurtigt lige skal igennem et vindue, så bruger du lige den. Så lige jeg kunne break igennem glasset, og jeg ved ikke helt hvad. Se. Hvor jeg kan få den indenfor. Det ved jeg. Jeg har prøvet det før. Og det gider bare ikke at blive lige nu. Jeg tror også det er et eller andet med, at du skal gå i superfly med det. Ja, jeg er indenfor. Så, og så ved jeg også, der er en glitch i en elevator, hvor man kan få sin bil med op. Nå, jeg vil sige farvel for den her gang til YouTube. Og ses. Jeg hopper lige baglæns ud over den her. Okay, det var bare ikke baglæns. It's not in a script. Så siger vi farvel. I er jo de to